Drenge. 2050 likes på den sidste video. I må elske den serie her, så jeg er kommet tilbage. It's rule again, klar med mere fantastisk content. I dag så er det Mr. Savage, vi skal kigge lidt på. Vanvittig god solospiller, lander midt ude i oceanet, ude på jagten. Jeg synes måske lidt, at det er lidt et tosset sted at lande. Jeg tror ikke, det er særlig godt, men jeg har aldrig nogensinde prøvet at give det en chance før. Det er bare, det er for langt væk fra midten for mig. Men i hvert fald, jeg vil give det en chance i dag. Se lidt, hvordan Savage han lander, og forhåbentlig vi selv kan få et juicy arena win, som så vanligt. Jeg tror ikke, at der kommer til at være så mange mere off-spawn, fordi det er sådan midt ude i ingenting, og vi kommer til at spille arena. Det er sådan lidt sent om aftenen, mens vi sidder og recorder den her video. Så mange af de hotdropper bare sådan lidt YOLO ned i den første by, du ser. Men jeg skal gøre mit bedste i hvert fald. Husk, drenge og piger, hvis I godt kunne tænke jer at se mere af den her type videoer her, så smid et kæmpe stort fedt like. I kan trykke på subscribe nedenunder. Plus, I kan bruge kodet Shrewly Item Shop, hvis I kunne tænke jer at støtte mig endnu mere. I hvert fald, let's get right into the video. Okay boys, Mr. FN Savage. Lad os se her. Sidst der var en FNCS uge her. Jeg mener, han sluttede som nummer 15. Vanvittig dygtig spiller. Alle hans 20 games er her. Og noget, jeg lagde mærke til, det var, normalt så tager vi jo det bedste win, som folk de har leveret. Men han har ikke vundet det eneste game, hvilket er sådan lidt spøjst. Men I guess, vi kan tage... Lad os bare tage hans 7 kill anden plads. Det er det game, han har fået allerflest point i. Så jeg glæder mig til at se, om han bare har lidt en hidden gem, et hidden OP landing spot herude på jagten. Okay, we got into the game. Let's see Mr. Savage, om vi kan finde ham. Se om vi bare lige kan trykke på ham nu her, når han lige hopper ud af busen. I guess det er ham her. Det ser ud til, at han både får båden og Steamy on contested. Det er nok ikke, det kommer nok ikke til at ske særlig meget. Han spottede lige der, undskyld jeg lige 4x'et, men han spottede lige derinde. Han ved altså godt, der ikke er nogen inde i Steamy nu. Tror i hvert fald ikke, han har set nogen. Og han har ret, der er ikke nogen inde i Steamy. Spændende, han lander over på det her taco-skilt her. Ind i, jeg ved ikke hvad jeg skal kalde det, Sweden. Der vidste han simpelthen lige, hvordan man stoppede musikken. Det er sådan set meget rart, fordi den var ret høj. Jeg overvejede lige, om jeg skulle skrue ned på mit spil. Spændende at se her. Ned i enden af båden er der endnu en kist. Det går godt nok hurtigt med, at han finder noget god loot her. Jeg mener allerede, at han har åbnet 3 kister. Rigtig virkelig. Nice indtil videre. Der er en buff, så han lige kan lave sig om her. Der er, så vidt jeg husker, nogle shadow, eller ikke shadow chest, nogle ghost chest inde i skibet, som man kan åbne, hvor man altså kan få silence scar, man kan få silence SMG, og man kan få silence sniper. Jeg mener ikke, der er flere ting. Jeg mindes ikke, at der er flere ting, man kan få fra den. Men altså, nogle virkelig gode våben, som man dog skal være lavet om for. Jeg tror allerede, jeg kan høre en her. Se, hvad for en type exploit han bruger for at åbne hurtigere. Det kunne, okay, han bruger faktisk ikke noget exploit for at åbne hurtigere. Det er sådan, at hvis I ikke vidste, boys, så når man scanner de der kiste der, hvis man sætter en cone, mens man er i gang med at scanne eller åbne en dør, så stopper animationen, så kisten åbner bare med det samme. Faktisk lidt sjovt, at han ikke... Jeg ved ikke, om der er en grund til det. I guess det er bare tilfældigt. Jeg vil tro, det er bare tilfældigt, at han ikke lige brugte noget der. Se, han lander altså over på toppen af båden, cirka i midten, så løb han ned i bagenden, og nu er han hele vejen over ved spidsen igen. Lige hen over båden her er der også en kist, og der er endnu en shadow chest her. Der er godt nok meget ammo allerede, må man sige. Der bruger han heller ikke exploit. Det er ikke sikkert, at Savage han ved det her. Hold da op, den giver meget jern, den der. Jeg så sådan og tænkte, hvorfor farmer han det her? Men han havde 160 jern. Da han startede med at hakke den, giver altså 220 jern og smadrede de to der. Holy shit. Det ser jeg op i Captain Sweden her. Allerede godt i gang med at dræbe Deadpool. Og tager han mythic våbenne med fra Deadpool. Det er altså nogle af dem, som de fleste nok ikke synes er så gode. Dem lader han ligge. Spændende. Nedunder, hvor han har lootet. Triple ting og lige en henchman. Et lille trick med stæren der til aldrig nogensinde at blive ramt af det der security guard tower. Og så er vi allerede i vaulten. Vi har allerede 6 minis og 3 bigs. Der ikke er big her, for næsten ingen HP, men han er næsten guaranteed at få en. Og hvad har vi inde i vaulten? 1, 2, 3, 4 af de her ghost chests her, plus et airdrop. Så en guaranteed launchpad og alt shield i hele verden. Lille trick der, boys. Han hopper op oven på airdroppet, sådan at, jeg ved ikke, hvis I kender de andre Mythic POI, så er der nogle gange det problem, at når I åbner det, så ryger våbnene enten ned under jorden, eller så ryger launchpadden ned under jorden, men Savage hopper op oven på crate'en, sådan at launchpadden altid vil blive suget op af ham, sådan han ikke mister en launch på det. Vanvittigt smart, faktisk. Holy, der er meget ekstra shield her. Altså, prøv lige at se det her, boys.
der ligger i hvert fald, jeg kan se 9 minis, og jeg tror, der var 2 eller 3 big shields her. Så I guess det her sted her også er rimelig viable i duos egentlig. Der er så meget loot herude. Jeg troede faktisk slet ikke, at det var så stacked her. Jeg har altid synes, det var sådan lidt et ikke særlig godt sted. Også fordi man skulle lande så langt væk fra midten af mappet. Får så endnu en launchpad herude. Jeg tror faktisk, Kaxi måske har set launchpadden. Ja, de får lige en lille scramble her. Der er også en båd her, hvis man skulle komme i problemer. Så kan man altid bare køre nordpå, eller rundt om hernede, eller noget af den stil. Der er faktisk mange gode rotationsmuligheder. Savage gemmer sig her. Lidt ligesom Benji, vi så sidst, jeg lavede en af de her videoer her, da vi sad og kiggede på Benji. Det er altså blevet rigtig meget en ting, det her med sådan at sidde og gemme sig om bag bakker og sådan noget for at få. Er det et snipe, det her? Et sikkert lille snipe. Men altså, i hvert fald, boys. Lille Auk, lille Attack, lille Sniper, 6 minis, 3 bigs og 2 launchpads, plus fuld match, helt uncontested. Men i hvert fald, boys, det her det er sådan, Mr. Savage han lander i solo FNCS, så I will jump into the arena nu og prøve at se, om jeg selv kan få mig et juicy arena victory. Let's jump right into the arena. Alright, it is Vyakt, the Lord. Nu må vi se, jeg regner ikke med rigtigt at have nogen med, fordi det er arena, og der er ikke rigtig nogen, der lander så langt væk fra midten af mappet i arena. De fleste hopper bare ud i starten for lige hurtigt at dræbe nogen. Der var rigtig mange, der hoppede ud til allersidst, dog. Så det kan godt ske, at vi har et par stykker med den her gang. Det ville da være nice. Vi har en med. Og en mod en. Vi har best landing, så vi kan få kisten over på det der taco-skilt, der er lidt i tvivl om, hvor han har tænkt sig at lande hen, når jeg lander her. Ned den anden af båden der. Hey, SMG. Han går sikkert bare rundt ind på båden nu. Jeg ved ikke engang rigtigt, hvordan jeg skal rotere herinde. Bare jeg fortsætter på den rute, Savage har lært mig. Lille trick til jer ude på YouTube, hvis I lige sætter en kone, mens I er i gang med at tage den her. Så canceler man ligesom animationen, så går det meget hurtigere. Så om lige ned den anden ende. Han kan ikke gemme sig for botsene, det kan jeg. Jeg er heldig. Shit on. Why are you mad, by the way? Fejlnavn. Noget jeg har hørt, som jeg ikke helt ved om er rigtigt, det er de Deadpool-bom her. Der er nogen, der siger, at man får HP, hvis man skyder folk. Det gør man også. Nice. Så jeg kan få fuld HP, selvom jeg har mistet en masse. Bare ved at bruge de bom her. Jeg tager en skar med i stedet for dem i hvert fald. Og så tager jeg nok en sniper med. Men det er også rimelig fin loadout her. Jeg fik en lille pistol i min kiste, det er sådan lidt uheldigt, vil nogen mene. Men vi har gode mats, så vi kan bare upgrade, ligesom vi lærte i Benji-videoen sidste uge. De fighteren der lige herude foran. Nice. Hør det en her. Tips. Det er også det, der er med det. Jeg tror ikke rigtigt, det er en ting sådan at droppe virkelig mange kills herudefra. Det er heller ikke rigtigt kills Savage, han spiller på. Savage spiller jo meget på late-gamet. Men der er kun 30 mand i live, og jeg er lige kommet ombord på øen, hvor man starter. Så jeg tror lidt, det bliver et problem at få mange kills herude, but who knows. Åh, jeg har gliderbuggen. No. Ja, det er gode spil, vi spiller, ja. Men hvad, det ligner lige, der var en ude i vandet der. Vi rammer en sniper. Det går lige op i mig. Jeg kan. Wow. Han er et halvt HP eller sådan noget. Hvad gav jeg ham? Wow, han må være 1 HP. 1 HP som i 1 HP. Død. Nice. Wow, han havde god loot. Er du vanvittig? Der er sådan en ny bug i Fortnite, hvor nogle gange så har du det bare sådan, hvis du launchpadder, så kommer du næsten ikke nogen steder hen, ikke? Snart jeg popper gliden, så står jeg bare stille i luft. Se, det er helt underligt. Så jeg ville gerne launchpadde ud og få en masse kills, men I guess, at det ikke lige bliver en ting. Det er game her. Jeg tror faktisk, at hvis man gerne vil udnytte og lande yard helt perfekt, så hvis du lander alene, så dræber man Deadpool. Jeg synes ikke, Savage gjorde det igen, hvor han lander alene. Hvis du dræber Deadpool early, og så bare løber rundt og slager med de der pistoler, der han har, så får du jo... Du får max, hvad hedder det? Shield.
uden overhovedet at drikke din shield. Men så igen, så har du har en helt vault alene, så derfor du opfuldt shield. Jeg kan ikke rigtig helt beslutte mig for, om jeg synes de der selvoplevende guns, der er Deadpool, han har, om de er gode eller dårlige. 23 liv, mates. Det bliver altså lidt rough lige at finde 100 dræb her. Jeg står literally bare op på et hus og håber på, at der kommer nogen løbende lige ind i mig. Jeg ser nogen, der fighter herude. Ja, de går nok meget ud over kanten. Det gælder mig godt. Det er ikke kældes ved RPG her. Jeg tror, det er mine kældes faktisk. No cap. Oh, der er nogen, der fik idéen før mig. Ja, og de døde begge to, så fall damage. Boom, den er altså seriøst træls i solo. Lige på ham, den anden, der også er med her. Fight her. Ja, kom flyt dig. Hver gang vi spiller de her serier her, så ender vi altid med nærmest at have altså valgmulighederne mellem alle mythic-våbene. Og han kommer med heavy sniper nu. Og jeg ramte ham 176, mand. Oh shit on, mand! Yep, endnu et mythic-våben. Det er altid mythic-våben. Jeg ved ikke, hvorfor de alle sammen har mythic-våben. Oh shit, vi skal langt, og jeg kan ikke launchpad. Der er problemer. Jeg bliver nødt til at launchpad, fordi ellers så dør jeg i zonen. Men jeg ved ikke, om... Men der er en bag mig. Den fed. Jeg kan ikke launchpad ind nu. Færdigt det her jo. Jeg dør her. Eller nej, det tager jeg i hvert fald. Oh, der er problemer. Ham her, han hørte mig ikke. På en eller anden måde, så hørte ham her mig ikke. Okay, vi kom ind. Ja, der er. Han kommer til at åbne. Nice. Jeg tror vi var døde der. Var der virkelig ingen af dem, der havde big shield, eller hvad? Gik der hul i bunden? Faldt der looten ned på gulvet? Hvad skete der? Hvad fanden blev looten af? Den ligger hernede. Right down here. Kun tre mand tilbage, vi er i! Oh my god. De her games er de alle, de ved ikke, hvad de har været. Jeg vil nok gerne hide ham med grappleren, kunne jeg forestille mig. Det er svært at vinde den her mod ham med grappler, når jeg ikke kan launchpad ned fra low ground endnu. Det må en. I guess. Kan jeg lige nå at poppe big shield? Det var nice. Men hvordan jeg overlever det her, det bliver sgu lidt specielt. Jeg er her og hygger. Lækker. Kom. Han har ikke engang ramt mig. Nu viser jeg lige, at vi kan vinde en belfight her. Jeg missede mit pump. Yes! Let's go! Jeg troede, vi ville tabe den der. Det er så svært at vinde over ham med grappleren. Oh my god. Let's go, boys. Let's fucking go. Ikke så mange kills igen, men jeg havde også glidebuggen. Og... jagt er langt ude i kanten. 7 kill arena dop. Det er absolut godkendt. Så super duper fedt.
Hvis I kunne tænke jer at se mere af den her slags content, så husk, I altid kan slap et kæmpe stort og fedt like på videoen. Husk altid at bruge Kudsul i itemshoppen. Og selvfølgelig den der lille subscribe-knap nedenunder. Husk lige at give den lidt kærlighed, ikke? Vi ses igen i næste video, boys. Indtil videre, så har det været Srul. Vi ses. Ha' det godt.